Jeg spillede rigtig meget musik, og jeg savnede ligesom at have en hverdag med noget mere musik. Plus jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle lave, dengang jeg stoppede på højskole. Og så fandt jeg bare Pnuk, hvor at jeg ligesom kunne få mulighed for at udvikle mig inden for musik. Og så fandt jeg så producerlinjen, hvor jeg kunne sidde og dygtiggøre mig i musikprogrammer, som jeg altid gerne har ville. Og det er der rigtig god mulighed for her. Det jeg har fået ud af skolen, i hvert fald producerlinjen, det har været, at jeg nu kan indspille min egen demoer derhjemme til musik, jeg kan sende til folk. Vi har ikke rigtig nogen faste timer eller fast undervisning som sådan. Det er mere bare selvstændig arbejde, hvor man laver stort set hvad man en genre, man vil. Ja, det er jo bare en producering i det hele taget, hvor vi sidder og laver vores egne sange. Så der er rigtig meget humor, der er rigtig god connection mellem de to musikhold. Og vi snakker rigtig godt sammen alle sammen. Der er ikke rigtig nogen, der føler sig udenfor. Og vores lærer Jakob er rigtig god til at give vejledning til det. Han er super skarp, og han er virkelig venlig til at kigge en op og give en lidt motivation til at lære programmet. Jeg synes, man skal starte her, hvis det er, man har en interesse for musik. Så synes jeg helt klart, at man skal komme og give det et forsøg med producerlinjen, fordi det er vildt sjovt at kunne ligesom udtrykke sig selv på en helt anden måde i form af toner, i forhold til hvis man skulle snakke med folk. Det er vildt fedt at ligesom kunne have de her tidspunkter i ens periode, man kan, eller i ens liv, hvor man kan se tilbage på med sine numre og vise det til folk. Så det synes jeg er helt klart, at folk skal overveje.